Alle de klip i den her video, det er inden for min Twitch. Jeg hedder Alexander Hussi, der inden der er link nede i beskrivelsen og nyd den her video. Det er det, jeg siger. Dander, han har bare aldrig nogen venner. De vil altid have alt muligt fra ham. Enten så vil de have Dander nøgen, eller så vil de bare have Dander. Det er bare klamt, mand. En gang der skulle jeg, der solgte sådan et billede til en mand. Han kom hen til mig og sagde, at han gerne ville se mig nøgen. Så sagde han til mig. Og så sagde han, jamen jeg giver dig en scooter for det. Så jeg holdt kæft, en idiot, mand. Det vil jeg sgu aldrig nogensinde finde mig i. Og nu sidder jeg på en scooter. Nå, det kan sgu da egentlig godt være, at vi skal have den her i gang nu. Det er altså ikke England, du er i. Nej, jeg må godt nok lige sige en ting til dig lige nu, hurtigt lige nu. Du skal over på den anden side. Jamen, det, prøv... Anden side. Det her er dæk her, ikke? Er det din knallert? Ja, det er det. Jeg har lige fået den. Jeg fikser den. Du skal ikke hjælpe min bil. Kør lige væk, for fanden. Jeg skal jo fikse den. Okay, jeg kører lige væk, så. Har du et ekstra dæk med, eller hvad? Nej, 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 du sagde... Kom ud, kom ud. Du sagde... Hey, ja. Kom ud. At, tæller det her for væk, eller hvad? Hov, hov, hov. Nej, nej, ikke noget ballade til Sander. Hvad der nu? Ind på folk. Hvad fanden laver du? Jamen, jeg tænkte, vi skulle danse. Danse? Det er en dans. Hvad gør han? Nej, jeg gør ikke. Nu han gør. Nej, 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 nej. Det kan heller ikke lide dig. Nej. Jo, det kan heller ikke lide dig. Nej, nej. Ja, værsgo. Det har du din knallert. Igen, der har allerede gjort. Hej, kære kvinde. Hvor den sagde, at jeg der skulle gå der. Det er 2020, det her. Hej, kære hen. Ej, for ja, lige præcis. Så, hen. Godt arbejde. Jamen, jeg kunne godt tænke mig at få noget hjælp til min nak. Det her halsteklæde, min mor gav mig, det hjælper overhovedet ikke på nakken. Det hjælper kun på hovedpine. Okay. Det er ligesom de der armbånd imod køresyge. Nu er jeg bare ikke køresyge, nu er jeg syg i hovedet. Hvorfor det? Det kommer bare en gang. Jeg kommer lige med dig en gang. Maja, kan du lige hurtigt tage over for mig? Jeg har lige noget personligt, der lige er i gang her. Ja, og personligt. Er vi bedste venner nu? Ja. Maja kan komme lige. Nej, hov, vent lidt. Bare kom med her. Skal jeg se til dem. Okay, tak for det. Vi tager bare en seng. Den her seng, den kan jeg rigtig godt lide. Men vent lidt. Jeg bliver nødt til lige at tjekke noget her, fordi jeg er allergisk over for sengelus. Jamen, tro mig, de her, de bliver vasket hver dag. Nej, men jeg tænker faktisk det bedste, at hvis jeg står sådan her, så kan du lige brække min nak på plads. Kan du ikke det? Jo, det kan jeg da godt. Det kommer til at gøre lidt naller på dig, det her. Jeg har en nakkerstol, jeg træner hver eneste dag, morgen, aften og nat. Det er lidt akavet, det her. Tak for det. Au, for fanden, mand. Sådan der. Prøv at rejse dig med. Indrømme, ja. Ja, ved du hvad, her mand, jeg har det lidt bedre nu. Det må godt nok indrømme. Jeg vil ønske, at jeg kunne give dig noget tilbage til gengæld. Ja, altså. Jeg er timelønnen, så det går nok. Jeg sætter mig lige ned. Det gør du da bare. Er du okay? Jeg vil foreslå at begynde at dyrke lidt motion her. Lidt noget cardio rundt om søen, du ved. Måske overveje at begynde at svømme. Okay, men jeg tænkte på en ting. Mm-hmm. Hvad hvis jeg ikke kan svømme? Har du badeluffer med til mig? Nej, altså, jeg vil ikke stå for det. Oh. To sekunder, der er en, der ringer. Det var god timing. Okay, så bare lige tag den. Goddag, goddag. Hej. Gud. Send mig en GPS. Hurtigt spørgsmål. Har du nogen, hvad har du kaldt? Det skal være en badeluft. Har du nogen badeluffer? Nej, bare en. Jeg har en i forvejen. Okay, jeg kommer om lidt. Har en badeluft? Nå, jeg er nødt til at... Ja, nej, desværre, det har hun ikke. Men lad os komme afsted. I kan jo bare komme med her, hvis der. Skal jeg med? Ja. Ja, fordi vi skal jo have fundet de badeluffer der, og at du har en edderkop på skoen. Åh! Oh, nej! Nej! Wow! Sådan der. Åh, oh, så får man lov til at køre i brandbil for første gang. Ja, det er sådan en ambulance, men tæt nok. Den er låst, den her brandbil. Ja, 2 sekunder. Sådan! Så er der bare brandbil, fuld action, bare derudad. Hvad gør den her knap? Den er bare ud af brandbilen. Det var en flot babu-bil. Ja, lige præcis. Ved ja. Du hvad? Ved du hvad? Jeg har faktisk lige indset en ting. Hvad har du indset? Det er slet ikke en brandbil. Nej, jeg tror sgu, det er en ambulance. Nej, det er en skidt tilpas bil. Det er kun mennesker, der har det skidt tilpas, der sidder i den. En skidtobil? Nej, skidt tilpas bil. Skidt tilpas. Ja, men hvis vi nu skal gøre det lidt kortere og nemmere at sige. En skidt bil. Nej, jo. Det er ikke en skidt bil. Det er en flot bil. Jamen, det er da det, vi er nødt til at kalde det. Wow, der kommer en lækker dame. Bare spil helt normalt. Hvad skulle man ellers spille? Så står man bare her helt normalt ude på forhånden. Faktisk lidt over forsatskælden. Goddag, goddag. Hjælp noget? Ja, lægeerklæring. Lægeerklæring? Opdatering eller? Jeg skal bare bruge en udskrift. Ja, selvfølgelig. Sådan en kan vi godt give dig. Er det ikke rigtigt, læge? Jo. Jeg skal lige være receptionist. Jeg har hans venstre hånd. Ah, det kan diskuteres. Nå, jeg går ud fra, at det her er en lægeerklæring på dem selv. Oh my. Hej, Carsten. Vi skal nok blive venner en dag, det tror jeg på. Han kan være lige herinde. Ja, ja. Det er deres nyreceptionist. Han er på praktik. Jeg har hans venstre hånd. Skal receptionisterne bare være dummere og dummere, eller hvad? Nej, det er bare... Wow. Det må I sgu da ikke sige til mig. Okay, så lad det som om, jeg er en ny klient. Okay. Hej. Wow, velkommen til. Ja, hej. Hej.
Hvad kan I... Nej, prøv at vente. Kan vi lige prøve at starte forfra? Okay, vi prøver forfra. Jeg er ikke helt klar på min præstation endnu. Ja, to sekunder. Ja, jeg går lige herud. Ryggen kok, er det den anden nye... Ding nu på den. Ding på klokken for fanden. Nå, okay. Kan du hjælpe dig til at gøre det så? Så for fanden, så er der kunder i biksen. Hvad så er det den her tid, jeg har ventet på? Hej. Ja, hej. Okay, hvordan vil du rate min præstation fra 1 til 10? Nej. Vi skal jo fortsætte. Prøv at komme herud. Prøv at komme herud og være kunden, så er jeg receptionist. Okay, vil du love mig at gøre det? Gør det, som du gerne vil have, jeg gør det så? Ja, jeg lover at gøre det. Prøv at bude på den anden side. Okay, må jeg godt lige sige en ting først? Nej. Okay. Sådan der. Dingeling. Hej og velkommen her til Pillbox Hospital. Mit navn det er Max May, og jeg vil være din receptionist i dag. Hvad kan jeg gøre for dig? Okay, må jeg godt prøve at lave den også? Ja, det må du gerne. Jeg synes faktisk, det er rigtig god inspiration. Ja, så din tur. Jeg ringer på klokken. 3, 2, 1. Hej til alle sammen, og velkommen til den her hospital. Mit navn er Max May, og jeg elsker at være her. Han hoppede ikke. Du hoppede ikke ud af døren. Okay, jeg hopper. Igen. Prøv lige at hoppe ind ad døren. Vis lidt showmanship. Okay, showman. Gå helt ind. Ja, men jeg skal jo hoppe for fanden. Så gør du sådan her. Hej, mit navn er Max May. Hej, mit navn er Max May. Nej, du skal ikke sige Max May, du skal sige dit eget navn. Okay. Ja, prøv lige igen. Hej, mit navn er mit eget navn. Nej, velkommen til pilleboksen. Nå ja. Tilbage. Hvor fanden, altså, er han dum? Okay, er du klar? Ja. Sådan. Hej og velkommen til sig dit eget navn. Velkommen til pilleboksen. Det er bare lige her. Se, du er her. Det må du fandme arbejde med, det der Michael Skolski. Jamen, jeg arbejder også på at blive højre hånd i stedet for venstre hånd. Nå, hvad vil I give denne praktikant for en skala fra 1 til 10? Vi kan også sige fra en skala fra uha til puha. Ja, så puha. Det er fandme dejligt at være puha. Jeg blev født til at være puha. Jeg tror, du er nødt til at give mig talepapir eller noget, Mike. Noget sådan, du ved, en bare kan læse op. Nå, Sander. Du er nødt til at holde fortet. Jeg er nødt til at lige køre efter en HC, der åbenbart. Så for fanden, det er alle de unge, de elsker det der fort der. Så. Nu står jeg her og holder fortet. Hvad kan jeg hjælpe dig med nu? Med at tige stille. Kan du tige stille? Ej, det var en god til. Ja, tak. Ej, du skal tige stille! Nå ja. Jeg vil gerne have en cola. Ja, også mig. Sådan en har jeg ikke. To cola. Nej. Der er udsolgt for den. Der er en solvandsmaskine derovre. Der er en lige derovre. Jamen, så må I sgu da for helvede gå og bruge den. Hov, vent lige lidt. Nej. Jeg siger stadig. Hvad skal jeg? Ind bag receptionen. Ind bag receptionen. Receptionisten kommer. Alarm, Carsten. Carsten, han er her. Okay, jeg ved faktisk ikke helt, om jeg skal være her, når jeg snakker om den. Der. Kommer lige op i din næse. Hej, hvordan går det? Det går meget. Ja, vi skal jo klare, Sander. Nu skal vi have brækket en næse på plads her. 3, 2, 1. Nej. Jeg havde den lyd. Nå, hold op, hvor scooter har stadig lavet den med hugget. Det er stort. Okay, den er stadig. Vi kan lige skal op og... Hallo? Jeg kan ikke komme op på den. Jeg kan ikke komme op på den, venner. Jeg tror, vi kan skubbe den. Kan ikke passe? Åh, for helvede, mand. Det er bare altid mig og min knallet. Hvorfor går den altid? Min mor, hun bliver så rasende. Held og lykke i brumbassen. Ja, han var i brumbassen, det er helt sikkert. Ja, jeg gik også på den stue engang. Det var dejligt sted. Det her, det er sgu en anden stue. Er det det? Ja, det er ikke en stue, der byder inde på, ikke? Hvor er det så? Nå, det er den brumbass. Ja, det er den store brumbassen. Ja, okay, det gider jeg simpelthen ikke. Det forstår jeg godt. Hey. Hey, jeg har en lille problem her, dame. Problem? Det er min knaller, den er simpelthen gået i udu. Har de ringet til en mekaniker? Nej, men det er fordi, jeg tænkte på, om du ikke kunne hjælpe mig. Fordi jeg er ikke så god til at snakke med nye mennesker. Jo, det kan jeg. Jeg er lidt usikker på alting. Det der har jeg også været. Har du et job til mig? Job til dem? Ja, her dame. I kan bare kalde mig Nova eller Miller. Okay, her Nova, Niller, Diller. Det må eddermem være træls, der hedder Diller til efternavn. Er det ikke det? Det er heller ikke det, jeg hedder. Jeg hedder Miller. Den holder herovre, her Niller. Kom. Det er den her. Den er simpelthen træls. Den har været træls igennem en længere periode, og så beslutter man simpelthen bare for at smadre den. Ja, nej, vent, det har jeg ikke gjort. Men jeg kan ikke sætte mig op på lortet. Du er sikker på, at du kan komme til at låse den, ikke? Jo. Jeg har simpelthen ikke nøglerne. Okay, prøv lige at ringe til en... Jeg har ikke en mekaniker. 2 sekunder. 1, 2. Træsko. Min scooter, den står og ryger. Det har min mor altid sagt, man ikke må. Min mor har simpelthen altid sagt, man ikke må ryge, så nu må jeg ikke lege med den her mere.